Nu skal du kommentere, hvad der sker lige nu. Jo, er vi i gang? Der sker det, at vi bare op. Nej, ved du hvad? Du får ikke løn for det der. Du får løn for... Prøv at skifte det op. Det er rutsjebanen. Ja, det er rutsjebanen her. Vi er så på den her kø. Hvad er dit navn? Køen er der. Hvad er dit navn? Dortkild. Der er også en Vi snakker med Dortkild her. Dortkild. Kan du godt lide Tivoli? Ja, kan du godt lide Tivoli? Kan du godt lide Tivoli? Nej, der sker det, at han er lidt fuld om. Så har vi Tivoli. Ved du hvad? Du skal ikke... det er heller ikke det, de betaler dig for. Hvad hedder dine venner? Ja, det er det. Eller bare lad ham der. Det er så noget med, at man ikke kan snakke med dem. Sådan er det bare. Her. Ja, ved du hvad? Vi er så... Ja, du må godt tage det. Ja, okay. Sådan der, så kører rette med til den. Ja, ved du hvad? Ja. Og så er det... Så er det det, der sker, at vi er på vej op til den her rutsjebane, som er her. Der er lys i den. Der er meget lys i den. Meget lys. Sådan her ligger en dernede. Ja, det er min kat. Det er min kat. Går du ikke? Nej, du skal ikke filme min kone. Det lille barn, kan ikke nå. Hvor? Så for sjov. Det er Dortkild. Hold nu kæft. Det er Dortkild. Jeg går lidt Dortkild.